zoologisk have? Jeg tror ikke, de hørte mig rigtigt. Skal jeg ringe til zoologisk have? Jeg tog en tippedut og satte på en duppedit. Jeg skruede i en uge. Klokken den var 10, og det var ren magi. For pludselig skete der noget trylleri. Fordi den tippedut, jeg satte på en duppedit, den blev til noget ganske særligt. Det blev en tankehat, ja, en tryllehat. Nu kan vi høre dine tanker dag og nat. Spil så, professor, så nej. Tillykke, Dino! Tillykke, professor Standino! Det her det er din gave. Det er en tankehat. Den er for mig og Max. Og nu giver jeg dig den lige på. Og så skal du love mig, du tænker nogle gode tanker, så han ved, at du er helt tom. Okay? Så hører vi, om han har blodige tanker. Det har han ikke. Så, nu skal vi bare se her. Skal vi her op på det her store hoved. Sid godt der. Ja, det tror jeg. Så, værsgo. Tænk nogle gode tanker. Må vi så høre? Det derovre, det kunne jeg godt tænke mig at spise. Hørte I det? Hørte I det? Han kunne godt tænke sig at æde mig. Nej, han sagde selv, det her år kunne jeg godt tænke mig at æde. Nej, det kunne han altså ikke. Det er alle kagerne på bordet, er det ikke også? Nej, det var den her flødebolle, han ville æde. Nej, det mener jeg ikke. Det var Dino. Jeg kunne da ikke finde på at spise en rullepølse pakket ind i tropehjelm og vest. En rullepølse? En rullepølse? Hov, du! Er du klar over, hvor mange dinoer, der vil lyde og sætte tænderne i det her sæt? Det er meget lækker og meget saftigt i det der sæt. Det må jeg altså give dig. Tak, du er all right. Du har som sædvanligt altid ret. Jeg er lidt af en lækker fisk.